Jamen, velkommen her til HF-rummet, hvor vi skal snakke om HF. Og jeg hedder Arne Bjørn Svendt og er pædagogisk leder her på MSG Haslev og har særlig ansvar for HF her. Jeg vil starte her stående og har nogle plans her bag ved mig, som jeg vil fortælle lidt generelt om HF-uddannelsen. Lige herovre, skråt for mig i et hjørne herovre, der har jeg tre HF-elever siddende. Og lige snart jeg er færdig med at snakke lidt om de her planser, så sætter jeg mig derover, så skal vi have elevernes version af at være en HF-elev. Men det første, jeg gør, det er, at jeg har den her. Og HF er jo sådan, at det er kun 2 år, og ikke 3 år, som en STX er. Når der kun er 2 år, så, er der ikke så kan man ikke nå helt så mange A-niveauer, så mange fag, som man gør på STX. Så man har kun et A-niveau. Det vil sige, at uddannelsen er ikke helt så samme niveau som STX, men det er stadigvæk en gymnasieuddannelse. Den giver heller ikke adgang til universiteterne direkte, men den gør det, som står her. Den er målrettet mod de korte og de mellemlange uddannelser. Man kan dog godt læse på universitetet bagefter, men så skal man bare fortsætte på et halvt år på VUC efter HF. Så er det sådan, at alt bliver afgjort ved eksamenskarakterer og ikke årskarakterer. Det vil sige i hvert fald, når man er fri fra corona. I øjeblikket så foregår HF her i coronatiden på samme måde, man får en årskarakter, fordi der ikke er nogen eksamener. Men corona er nok snart over. Det sidste, jeg har skrevet her, praktik- og projektperioder. Det er sådan, at på HF, der er det sådan, at mindst 10% af undervisningen, i hvert fald her på MSG, det skal være projektarbejde. Og ikke almindelige timer, hvor man sidder inde i klasseværelset, og så har man dansk, og så har man engelsk. Det har man så i 90% af tiden, men sidste 10%, der er det altså et projekt. Og hvis jeg lige går herover, så kan man jo se her, at der er noget, der hedder PPP, og det er det her praktik- og projektperioder. Det vender vi tilbage til, for først så vil jeg lige snakke om den her, at vi har fagpakker. Man har studieretninger i STX, og man har fagpakker på HF. Og vi har sundhedspakken, og vi har samfundspakken. Og forskellen er fagene, hvor man har samfundsfag selvfølgelig herover, og sundhed har man biologi. Man vælger fagpakke, men det kan vi høre lidt eleverne op bagefter, men typisk vælger man ekstra interesse, og hvad man kunne måske tænke sig at skulle uddanne sig op bagefter. Er det sygeplejerske for eksempel, så det vil være helt klart, at sundhedspakken man går efter. Er det en lærer, så vil det være samfundspakken. Men lad os prøve at kigge lidt på det her PPP, som man næsten er sådan en udtalelsestest. Vi har en, der hedder PPP2, der skal man løse en faglig opgave. Og jeg må give et eksempel på det. Og der er lige den her af. Der står der Humlebo. Det er en børnehave, der ligger her i Haslev. Og vi har haft nogle gange nogle elever, som i det her projektperiode er henne Humlebo, og for eksempel har de haft en gruppe, der med faget idræt gik hen og lavet idrætsleje med de 5-årige børn hen i Humlebo. Så er det en time, hvor de simpelthen lavede idrætsleje, konkurrenceleje med børn, og især drengene var helt vilde med det. Også, vi havde en pædagog derovre, der var tilknyttet, og som bagefter gav feedback til vores gruppe om, hvordan det var. Og så fik man faktisk på den måde også en snus til, hvordan man kunne altså snuse til, hvordan et liv er i en børnehave, for eksempel. Hernede har vi, der står PPP3 på Absalon. Det er i anden HF, der har vi et stort projektperiode, hvor vi er i samarbejde med Absalon, som står for de videregående uddannelser. Og der er vi altså faktisk nogle dage op på Absalon og se på deres uddannelse. Det var vi ikke rigtig i år på grund af corona. Vi havde lidt virtuelt samarbejde med dem, men normalt, så er man altså har man en hel uge, hvor man nogle af dagene er oppe på Absalon og skal have undervist af deres lærere. Sidste år var der for eksempel sygeplejerskeuddannelsen og læreruddannelsen, som jeg lige nævnte før, som så var deres lærere undervist på os. Men det var så meget kort omkring det generelle omkring HF. Nu vil jeg sætte mig over til eleverne, og nu skal jeg lige have den her kamera indstillet. Så jeg gør lige det. Og I kan jo se, at her sidder eleverne. Jo, så sidder vi oppe i vores studiecenter, som er her i vores gamle idrætssal. Men jeg sætter dem lige her.
Og så tror jeg, at vi kan se hinanden. Nå, nu er det jeres tur. Men skulle ikke starte med, at I kører kort, I kan starte med over og sige, hvad hedder du, og så måske lige, hvorfor er du HF-elev? Hvorfor er du gået på HF? Ja, jeg hedder Sara, og jeg er skiftet fra et almindeligt gymnasium over til HF, fordi at, ja, jeg vil gerne prøve noget nyt i stedet for STX, så derfor skiftede jeg over midtvejs i første HF, og har så gået på HF lige siden jeg er færdig her til sommer. Og jeg hedder Karoline, og jeg er blevet valgt HF, fordi at jeg ligesom vidste, hvad jeg ville, og derfor jeg skulle ikke bruge en universel uddannelse til, hvordan STX det. Ja, jeg hedder Jakob, og jeg har også valgt en HF, ligesom Karoline, fordi jeg vidste, hvad jeg skulle, og der skulle jeg ikke bruge en 3-årig STX, men kunne bruge 2-årig HF. Så var der, du sagde faktisk, Karoline, at fordi du vidste, hvad du skulle. Hvad skal du der bagefter HF? Jeg vil gerne læse til fysioterapeut. Ja. Sara, ved du, hvad du skal? Ja, jeg skal læse fotograf. Oh. Jakob? Jeg skal læse til social specialpædagog. Og så spørgsmålet, er det noget, I vidste før jeg startede HF, eller er det noget, I sådan har fundet undervejs, er du mere sikker på, eller hvordan har det fungeret? Altså, jeg vidste i starten, men jeg er blevet mere sikker på undervejs, hvad jeg ligesom skulle specialisere mig til. Jeg har faktisk skiftet interesse, mens jeg gik her, så før der ville jeg gerne være noget pædagog, men så ville jeg hellere være noget bestemt. Så i stedet for noget inden for samfundsparken, så faktisk over sundhedsparken. Ja. Jeg har også skiftet. Jeg kunne godt tænke mig at læse statskundskab, men har så skiftet over til fotograf, fordi jeg kan lide at være på den kreative side og være ude og... Okay. Hvad fik I selv spurgt, og hvad fagpakke har I så? Altså, er det sådan en, der... Karoline, er du for eksempel sundhedsparken? Ja. Ja. Og du har så samfundsparken? Ja. Fordi at det her... Du, ja, og hvad er så dig? Jeg har også samfundsparken. Og var det noget, du... Var det interesse, eller var det fordi, du tænkte, at... Det var ren interesse for at sende samfundet og... Ja, hvordan... Ja, spændt ud af, hvordan vores samfund fungerer, og hvordan det hænger sammen, og selve det politiske standpunkt. Ja. Nå, lad mig høre lidt om det at være HF-elev på MSG. Altså, hvad er en HF-klasse? Hvordan er det sociale liv på MSG? Hvem vil starte med at sige om det? Det kan jeg godt. Altså, ja. Vi har rigtig godt socialt liv i vores klasse. Vi har mange små grupper, men vi er gode til ligesom, at lave små ture, fordi vi har en messengergruppe. Og så i sommerstavtale vil vi tog ned til stranden, så vi et par stykker, der var nede på fedet og badet. Og når man er i en HF-klasse, så er der aldersforskel, men det er godt, at man kan stadig, derfor vi danner de her små grupper, så der er nogen, vi ses meget med i hverdagen, men vi kan stadig hygge os sammen i weekenden. Mm. Så på den måde, så har vi et rigtig godt socialt liv i vores HF-klasse, i hvert fald i vores. Ja, du sagde et aldersforskel, for det er vel også det, som er en del af at være HF. Altså når man går ind i stikskasse, så er vi inden for... Halvanden års spredning stort set og næsten altid. Jeres, det er noget med, at den yngste, da I startede, var 16 år, eller måske endda 15 år. 15 år, da I startede, er, at I startede på 9. klasse. Hvor gammel er den ældste i jeres klasse? 27. Ja. Har I nogen idé om, om det er normalt, at sådan en alle spredning går ind? Det er meget normalt. Altså, der kan sagtens godt være en 50-årig, hvis det skal være. Ja. Det var der for 3 år siden, så var der nærmest kun en voksen klasse. Men ja, her lige før, så regnede jeg faktisk gennemsnit ud for jeres klasse, og den er på 18, godt, knap 19 år, altså 18 eller 18,5 tror jeg, den er på, og det er så her midtvejs i NHF. Så man er nok omkring 17 år i gennemsnit, når man starter på HF, mellem 17 og 18 år i gennemsnit, men altså helt spredende. Men HF er jo, altså I er en klasse. Og så er der en første HF selvfølgelig, og så er der 4 gange så mange STX-klasser. Så er det et problem, eller hvordan er det? Hvordan er jeres forhold til STX-eleverne? Man skal sådan lige læse det af, men det er sådan rigtigt til de gymnasiefester og fredagscafé, det der, man kan få snakket med dem, og man kender også nogen på de forskellige klasser, og så introducerer til nogen, og så møder de en stor klasse. Så på den måde så snakker man på tværs af klasserne. Og man har så også mulighed for at melde sig ind i de forskellige ja, festudvalg og så videre. Hvis man nu har lyst til at interessere sig for det, også for ja, få en anden ja, ting med STX'erne, så kan man melde sig ind i de her forskellige ting. Mm-hmm.
Jeg kan faktisk, i min tid har vi i hvert fald, et par gange inden for de senere år haft en HF-elev, der var formand for elevrådet. Så det kan man sagtens gøre. Ja. Hvad så noget med, altså jeg kunne forestille mig, at når man sidder derude og tænker, skal man på HF og så videre, men også hvis man skal på STX, altså er det svært at gå på HF? Er niveauet svært, synes I, eller skal man arbejde hårdt for at kunne klare det, eller hvordan opfatter I det? Jeg tror, det er meget forskelligt fra person til person. Der er nogen, der har et højere niveau end andre. Jeg føler, at jeg har haft et højere niveau end nogen andre. Altså højere ambitionsniveau? Eller højere niveau også? Altså generelt højere niveau. Ja. Jeg tror også sådan, det er på, hvor aktiv man vil være i timerne, om man giver den opmærksomhed, man nu vil til timerne og skriver noter ned. Det er meget vigtigt på HF at skrive noter ned, fordi at der er mange ting, vi gennemgår på meget kort tid. Eftersom at man har den første eksamen lige før jul i første HF, og så har man igen en eksamen efter jul igen, eller lige før jul igen i anden HF, og så kommer alle eksamenerne til sommer, når man er ved at være færdig i anden HF. Så der er så mange ting, der kommer løbende hurtigt, og så det er vigtigt at få skrevet alle de guldkorn ned, så man kan få begreber osv. i timerne. Og selvom man er ordblind, så kan man sagtens tage en HF, selvom der er meget skoletid og meget nedstid, fordi skolen er rigtig god til at give hjælpemidler. Man får en hel masse programmer på computeren og ting, man kan bruge, så det nemmere er overskueligt for en. Så på den måde, så kan man sagtens, selvom man er ordblind, tage en HF. Fordi vi har et stykke af vores klasse, der er ordblind, men de kan sagtens følge med i undervisningen. Og de har lige så fine karakterer som nogle af de andre. Det handler bare om ens arbejdsmoral og hvor meget man gider give for sin karakter. Faktisk så har vi op til 20% i vores hovedklasse er ordblinde. Som har været de sidste 5 år. Ja. Og vi ser, det er lige præcis, du siger det, at altså, hvis man hænger i, det kan godt være, at det kræver lidt mere, end når man er ordblind. Det kræver måske lidt mere en gang imellem. Men gør man det, så er man på niveau. Ja. Og jeg tror også bare, det hører med, at også vil man, vi får så mange muligheder i dag som ordblind, og få de hjælpemidler, som vi har brug for at komme over lidt i timerne, og hvis der er noget, der er svært nu. Eller nogle opgaver, jamen, så siger man til lærerne, man har svært ved det, og så kan det hjælpe en godt på vej, hvis man har problemer med at forstå nogle af de ting, som er det. Og der er mulighed for at chatte ind, hvis ude i den højre side af skærmen, der er der mulighed for at stille spørgsmål, og hvis I skriver spørgsmål, så tigger det faktisk ind ved Karoline, der hvor hun sidder med en computer åben. Så hvis I har nogle spørgsmål, så skriv det bare, og så tager vi det op og prøver at svare på det, så godt vi kan. Der er faktisk kommet et spørgsmål. Ja, lad os høre. Kan man tage HF med overbygning? Det kan man godt, men ikke her. Det er der nok ikke nogen af almindelige gymnasier, der har. Der er nogen, der udbyder det, men de har ikke oprettet endnu. Men man kan på VUC. Og en overbygning, det er sådan et halvt års overbygning, man tager efter de 2 år, så man tager et halvt års overbygning. Og når man gjorde det, så kan man komme på universitetet. Vi har nogle af vores elever sidste år, der gjorde det. De tog så op til KVUC og Københavns VUC. Man kan også gøre det i Roskilde, man kan også gøre det i Vordingborg, ved jeg. Og det kunne være, at der er nogle af de andre store gymnasier, der gør det, ved jeg ikke, om det kommer på banen. Men det er muligt. Det er helt klart muligt i Danmark. Jeg er også her på Sjælland. Og der er også de boende i området. Ja. Hvis nu der kom en og stillede spørgsmålet, hvorfor skulle jeg vælge at gå på HF på MSG? Jamen, så skal du vælge at gå på HF på MSG lige her i Haslev, fordi det er en rigtig god skole. Man kender alle lærerne, man kender alle eleverne. Det er dejligt, det er sådan en lille skole, der er ikke for mange elever. Så lærerne kan huske dit navn, og der er et meget bedre fællesskab på klasserne, når man går rundt på gangene. Man ved stort set, hvad hver enkelte person hedder. Kantinedamen kender dit navn, og de ved, hvad du kan lide og hvad du ikke kan lide, så de laver det efter, hvad os kan leve lige. Så det ikke er sådan noget stort noget, at det er et kæmpe køkken, men det er småt og hyggeligt, og det er en lille skole, så det er også meget hyggeligt til de små fester. Hvad er det, der skal til for os, til det Jacob siger? Ej, han sagde det meget godt. Det der med, at vi er et lille gymnasium, det er jo faktisk et af vores image. Der er 360 elever, plus minus nogle gange på år til år, ikke? Og der er
uddannelsen er den samme, om man tager en uddannelse på en lille gymnasium med 360 elever, eller man gør det på en stor gymnasium med 500. Men skolemiljøet er nok helt anderledes. Og jeg vil ikke prøve at danse som det. Jeg kan måske endda gå på en lidt større på skole også. Faktisk ikke. Okay. Ja. Fordi at det sted, jeg kom fra, der det var mindre. Så har jeg ikke rigtig prøvet. Nu er tiden faktisk ved at gået for første omgang, og vi skal have sendt Sara afsted, fordi Sara hun skal over til design. Ja. Og så når hvis man kobler sig på designområdet, så vi gerne gå, Sara, så vi kan nå det, så sidder Sara faktisk derovre og gør det. Og ellers så synes jeg, at I skulle gå på rundtur i nogle af de andre, fordi at fagene er jo stort set det samme, om man går på HF eller STX. Så derfor er der ikke nogen forskel at gå ind og se samfundsfag, hvis I har lyst til at se, hvordan det er. Eller gå ind og se, hvordan biologi og kemi er, fordi det har man også på HF. Niveauerne er lidt lavere som generelt set på HF, men fagene er sådan set de samme. Så tag og gå rundt på de andre rum og se, hvordan undervisningen er der. Og så holder vi en kort pause og er tilbage i anden omgang om nogle få minutter. Ja, så starter vi anden omgang her i vores HF-rum. Og mit navn er Arne Bjørnsfeldt, jeg er pædagogisk leder her på MSG, og har et ansvarsområde omkring HF. Så jeg starter op her, men lige her over siden af, der har vi to elever, og to HF-elever selvfølgelig, som jeg snart vil sætte mig over ved siden af, og så vil vi tage en snak omkring det at være HF-elev på MSG. Men først vil jeg lige ganske kort fortælle lidt om strukturen på HF. Det er sådan, at vi har den her plantager, og der står kun et A-fag. Og det er jo fordi, at HF er en toårig uddannelse, og ikke tre år, som de andre gymnasieuddannelser er. Men man skal huske, at HF er en gymnasieuddannelse. Men to år kan man ikke nå de samme antal fag, og heller ikke de samme antal niveauer. A-niveau som det højeste har man kun et af, det er jo dansk. Og det er en af de store forskelle på HF og STX. En anden forskel er, at man ikke kan gå direkte på universitetet efter med en HF-uddannelse. Dog er det muligt, hvis man efter de to år læser et halvt års overbygning, så kan man faktisk alligevel godt komme på universitetet. Så er det jo et eksamensfag, eller eksamensuddannelse vil jeg sige. Det er kun eksamen og eksamenskarakterer, der tæller. Ingen årskarakterer. Det er der nogle elever, der har det fint med, andre elever, som måske synes, at det er lidt træls, men det er sådan, det er. Lige nu, coronatid, så får alle årskarakterer, men corona er nok snarere, og så er HF et eksamensuddannelse igen. Den er målrettet, som står her, mod de korte og de mellemlange uddannelser. Det er sådan noget som finansøkonom, designuddannelserne, sygeplejerske, lærer, pædagog, og alle den her fysioterapeut øvrigt også at stribe de her uddannelser. Og det sidste jeg vil sige her, det er, at vi har noget, der hedder praktik- og projektperioder. Og det er simpelthen, at mindst 10% af undervisningen her på MSG i HF, det er projektarbejde. Og det er forskellige former for projektarbejde, men altså, så kan man sige, at de 90% det er sådan mere almindelige, hvor har man dansk og engelsk og matematik, som man plejer at have i en gymnasiet, men mindst 10% er faktisk projektarbejde. Og det er måske nok noget af det, der også kendetegner og gør det noget anderledes end nogle af de andre gymnasieuddannelser. På STX og de andre gymnasieuddannelser, der har man studieretninger, HF har man fagpakker. Vi har to, vi har sundhedspakken, og vi har samfundspakken. Og det er med samfundsfag selvfølgelig herovre, og i sundhedspakken er det med biologi. Så går psykologi igen på begge uddannelserne, altså begge fagpakker. Vi kan spørge eleven lidt senere om, hvorfor man vælger, og hvorfor vælger man den ene fagpakke frem for den anden. Jeg vil hellere gå herover i første omgang, og så snakke om det her projekt, praktik og projektperioder. Vi kalder det PPPP, 3xP, og der er nogle forskellige forløb. Meget kort vil jeg lige fortælle om det andet forløb, PPP2. Man skal nemlig løse en faglig opgave for andre, og jeg vil lige tage den af, altså et kort eksempel. Humlebo står der, og det er en børnehave her i Herslev. Vi har et par gange haft en gruppe i det her projektperiode her, den her projektforløb, over på Humlebo. For eksempel havde vi en drengegruppe derovre for et par år siden,
som kom og sagde, kan vi få lov til at lave idrætsleje, konkurrenceidrætsleje med jeres ældste børn, det er sit 5-årige børn i børnehaven. Og det fik de selvfølgelig lov til, og børnene, måske der sagde drengene, var helt vilde med det her. En af pædagogerne var koblet på og gav dem feedback på deres undervisning bagefter, men fortalte dem også sådan nogle ting om, hvordan er det i at arbejde i en børnehave. Så kobler man altså også en virksomhed på den, eller i hvert fald en institution på den måde. Hernede har vi PP3, og det er måske det helt store projektperiode, vi har. Det er et samarbejde med en af de videregående uddannelser, nemlig Absalon, som står for alle de mellemlange uddannelser her på Sjælland. Og der er det en uges projekt, man har, og der er man nogle dage op på Absalon. Man bliver undervist af deres lærer. Man går sådan set på skolen, går op på eget hold, men man er på skolen, ser skolen og oplever skolen og undervisningen af deres lærer, og finder ud af, hvordan er det her at gå på en videregående uddannelse. Altså simpelthen brobygning opad har vi også. Men nu skal vi over og snakke med vores elever. Jeg skal lige have kameraet gjort klar, så jeg zoomer lige ud igen. Og så skal jeg lige dreje kameraet. Vi kan se herovre sidder de. Så kan vi se, at det vi er faktisk op i, det er vores studiecenter, som den bliver lidt skarp der, som jo er vores studiecenter, som er her i vores gamle gymnastiksal, som vi har indrettet til studiecenter. Og nedenunder har vi biblioteket. Og så skal vi bare lige have jer i fokus. Sådan. Ja, så går vi derover. Først så kunne jeg tænke mig, at vi lige skulle få lov til at præsentere jer selv, altså hvem er I, og men også er det vigtigt at vide, hvorfor valgte I at gå på HF, da I gjorde det i sin tid? Ja, jeg hedder Karoline, og jeg har valgt på HF, fordi jeg vidste, hvad jeg ville, og jeg er derfor ikke kunne hedde den 3-årige STX. Ja. Jeg hedder Jakob. Og jeg vidste også, hvad jeg skulle da vælge med HF, så der kunne jeg ikke tro, at STX, fordi jeg ikke skal på universitet. Mm. Og I går i anden HF begge to, og bliver studenter til sommer. Jeg snakker jo lige deroppe på tavlen deroppe før med fagpakkerne. Hvad har I valgt af fagpakkerne? Jeg har sundhedspakken, og den har jeg valgt for ren interesse og hvad jeg lige vil bagefter, og jeg vil gerne så er det jo opklart. Du har noget andet, Jacob? Ja, jeg har valgt samfundsfag, fordi jeg gerne vil læse til social- og specialpædagog. Og det har jeg valgt, fordi det er det, jeg gerne vil uddanne mig til, at der skal bruge samfundsfag. Så er det jo lidt interessant at høre, var det så det, I ofte startede, og før I var på HF, tænkte, det er jo det, I skulle være? Ikke rigtig. Jeg vil have været pædagog, men så ændrede jeg omkring halvdelen i første måde. Og så skulle du have været over en anden fagpakke, men du ombestemte dem i løbet af første halvår hos os. Ja. Ja. Jeg vidste, at jeg skulle være pædagog. Jeg vidste bare ikke, hvilken specialisering jeg var indenfor. Så jeg vidste helt godt, at det var den samfundsfag, men bare ikke, hvilken specialisering det skulle være. Ja. Så det er også noget, der sådan dukker op her. Det sidste år, ja. Ja. Har I nogen fornemmelse af, hvordan det er i jeres klasse? Nu er I jo sådan afklaret med, kan jeg høre. Altså, er de alle sammen afklaret med, hvad de skal? Nej, der er mange, der ved, hvad de ikke skal, og der er rigtig mange, der vælger sabbatår. Jeg tror, vi er rigtig få, der vælger at læse videre direkte. Og det har jeg faktisk tænkt at gøre direkte. Jeg har tænkt mig at læse videre direkte. Ja. Jeg tror lige, at jeg tager sabbatår. Ja. Og hvis man så nu er sådan på HF, det må være lidt anderledes, tænker man. Hvordan er jeres klasse for eksempel? Vores klasse den er rigtig god, fordi vi har rigtig godt sammenhold, selvom vi har sådan en stor aldersspredning. Da vi startede, så var den yngste 15 år, og den ældste var 27, da vi startede. Så på den måde har vi en kæmpe aldersspredning, men fordi vi er gode til at have en god kommunikation over Messenger og sådan noget, og har gode klasseaktiviteter uden for skoletid, så er vi rigtig gode til det. Og vores studietur, vi havde på Bornholm, lige inden Danmark lukkede ned, så altså, den tur den betyder virkelig meget for os. Den gjorde virkelig, at vi fik rystet godt sammen, os der var med. Vi var et par stykker, der desværre kunne tage med, men vi havde en rigtig, rigtig god tur, og vi kan stadig gå og drille hinanden nogle af de ting, der skete på turen. Mm. Der er et par ting, vi skal have uddybet her, hvis jeres studietur. Hvornår er den egentlig henne? Hvornår ligger den? Den ligger i et år, i anden måde. Ja,
koster 2.500 som HF-elev, ja. Fordi vi har et budget, fordi det hedder sig, at vi selv betaler. Ja. Og en af fordelene ved at rejse på et skævt tidspunkt, det er faktisk godt lidt billigere. Så i stedet for at rejse op til en stor ferie, som i stikselen måske typisk gør. Ja. Den her klassen der, er det en fordel eller en ulempe, at der er nogen, der er yngre og nogen, der er ældre? Det har sin fordele og sin ulemper, fordi der er selvfølgelig nogen, der er udviklet mere end andre, men vi har sådan en god harmoni i klassen, så vi passer bare godt sammen. Og selvfølgelig er det ikke altid, det går nemt, der sker konflikter, men man får hurtigt løs, fordi vi er så modne, som vi er, fordi vi er næsten alle sammen over 18 år. Så på den måde så snakker vi bare hurtigt om tingene, så kommer vi videre, så får vi et godt socialt sammenhold igen. Ja. Jeg måtte også være lidt anderledes også at gå i klasse med nogen, som har oplevet en hel masse ting i livet. Og har en anden indspark i undervisningen. Ja, altså, vi har jo hver vores livshistorie, men det er stadig hyggeligt, selvom der er nogen, der har børn, og de lige kommer med en time, fordi de kan tage ind, så det er bare hyggeligt. Og så hedder barnet bare lige med undervisningen, sidder stille nede i hjørnet, men det er stadig hyggeligt. Og vi accepterer det bare, fordi vi alle sammen er forskellige. Der er ikke nogen af os, der er en på nogen måde. Mm. Og vi er alle sammen forskellige baggrunde, og det har vi bare accepteret fra starten af. Vi skal også lige runde det her med at være en HF-elev for hjemme. Vi har to klasser, som har en første HF, og vi har en anden HF. Nogle gange har jeg haft to, men i øjeblikket har vi kun én i hver årgang. Og så er der fire i hver årgang, og det er sekserne. Så det er jo et stort overtal. Betyder det noget for jer som HF-elev? Nej, altså fordi som HF-elev, så har vi lige så meget indflydelse på skolen som en STX-elev. Vi kan stadig være med i elevrådet og festudvalget, så vi kan have kæmpe indflydelse på skolen, hvis det er det, vi vil. Men hvis vi vælger at sige, at vi trækker os selv, så er det det, vi gør. Men jo mere aktiv man er i skolen socialt, jo mere påvirker HF-klassen også skolen. Så man kan også være en del af det. Ja. Og nu nævner vi skolen, ikke også? Vi har en lille skole, 350 elever. Det største gymnasie i Danmark er op på 1500 elever. Det betyder det noget? Altså, hvad tænker I, det betyder at være en lille skole? Jeg tror, det betyder meget. Jeg kender i hvert fald rimelig mange på hver årgang fra folkeskole og sådan noget, og interesse og så. Altså, man kender alle. Ja, og lærerne kender jer, og jeg husker, du snakker om Jacob, selv kantinedamen, hun vidste, hvad vi var. Ja, kantinedamen ved, hvem vi er, og de lægger til side til, hvad man godt kan lide. De tænker på en, at det er bare rart ved at gå på en lille skole, at man ved, at alle lærere kender en, og vi kender dem tilbage, og man ligesom kender i hvert fald minimum en på hver klasse. Ja. Nu er det jo sådan, at der er mulighed for at lave chat-spørgsmål til os ude i højre side af skærmen, så kan man sende spørgsmål. Og så ryger jeg direkte ind på Karolines computer. Det er bare derfor, hun sidder med computeren åbent, ikke fordi hun sidder og kigger på Netflix. Så hvis der kommer nogle spørgsmål, så tjekker jeg ind. Er der nogle spørgsmål, der er kommet, Karoline? Ikke den nye runde, men der er to vigtige spørgsmål. Lad os tage dem. Det første det er, hvis man har et handicap og skal bruge mere end 2 år, hvordan foregår så? Ved I det? Ja. Altså det foregår sådan, at så er der nogle fag, man har til at starte med, og så afslutter du dem først. Og så kan du enten vælge, at for eksempel vi havde i vores første HF, hun havde kun, fordi du afslutter nogle fag. Der er 4 semestre i en HF. Og i første semester, der afslutter du idræt eller billedkunst. Og i andet semester, der afslutter du matematik C og alle naturfagene. Og hvis du så skal have den på 3 år for eksempel, så er du, hvis du vælger det, at du er med i første HF, og så er du med til at afslutte enten idræt på C eller billedkunst på C-niveau til vinter og matematik C. Og naturfagene, så er du med i den klasse, og så når du er færdig med det, så har du afsluttet det, så kommer du med op, så kommer du, tager et skridt tilbage og kommer med i den nye første HF-klasse, hvis det er det, du vælger. Og så har du bare de fag, som du ikke havde sidste år, fordi så er nogle fag, der bliver plukket ud, som du så har næste år, fordi du så har afsluttet nogle, og på den måde går det lige op. Ja, så man tager det nok 3 år, og rent formelt, så foregår det jo på den måde, at man søger skolen om det, man kan gøre det før man starter, man kan tage en snak med skolen, det er mig, man skal snakke med. Og vi kan vælge allerede før, det skal være 3 år, vi kan også vente og se, hvordan er starten, og så kan vi justere. Der er også nogen, som først lige tager starten med, så siger at det er alligevel lidt for hårdt, i forhold til det, som jeg lige akkurat magter i øjeblikket, på grund af et eller andet, der er. Og så kan man
ændre det fra dem til 2 år til 3 år. Det kan vi altid finde ud af. Som Jacob sagde der, altså i alle klasser er der nogen, der har tær over 3 år. Der har vi hvert år, også med en, der gør det. Et spørgsmål mere? Ja, så er der et, der hedder, hvis man er interesseret i film og medie, er der så nogen af fagholdene, der indeholder fag rettet mod det? Det kan jo ikke om mig. Jeg kan godt samsvare, om jeg arbejder med noget endnu med det, men man vil typisk i samfundsfag på B-niveau komme til at kunne arbejde med medier, medieverden, og også det med at kunne faktisk prøve at lave videos, altså lave små, altså som opgave kan man lave så på den måde kan man gøre i samfundsfag. Der findes et fag, der er medievidenskab, det har vi ikke hos os. Så er der ikke nogen, der stiller spørgsmål om det, men jeg tænker, at der er nogen, der gerne kunne tænke sig at vide, er det svært at gå på HF? Hvad kræver det? Altså, det kræver du meget på i undervisningen, fordi du skal skrive mange noter. Og hvis du ikke lige glipper, hvis der er en time, du ikke er der, så har vi den aftale i vores klasse, at så kan man give noter til den anden, og så hvis der er en time, jeg ikke er her, og så får Karoline mine noter, og omvendt, så hjælper vi hinanden til ligesom, at få udfyldt tomme huller, hvor man ikke er der. Og så også selvom man er ordblind, så skal du rigtig god til at hjælpe en til at give hjælpemidler og værktøjer på computeren, så du kan følge med undervisningen, så der er godt nok nogle ting, der er sværere end andre, men du kan sagtens godt følge med undervisningen. Også til eksamen, der får man også forlænget tid. Så på den måde, så får du en hel masse hjælpemidler og pakker, der hjælper dig gennem hele din gymnasietid. Jeg kan jo tilføje, at mellem 10-20% i hver eneste HF-klasse, vi har haft de senere år, der er i ordblinde. Så vi er så 1-20% har vi haft der ordblinde. Og det kan vi ikke se på karakteren. Man kan måske se, at der er nogen, der skal arbejde hårdere for det, men det kan også gøre. Men der er også, Karoline, du kan huske, du snakkede lidt om, at der var i sidste runde snakkede lidt om, at der var også altså forskel selvfølgelig fra indkaldning på, hvor meget man går ud af det. Ja, altså der er nogen, der gør meget ud af det, og der er nogen, der ikke gør så meget ud af det, men det kommer også an på, hvilket niveau man selv har. Ja, og det kan man så nok også se på karakteren. Ja. Men man kan stadig bestå, selvom man får lavere, og nogen kan klare det lidt højere, eller man gerne er højere. Ja. Det, der også er rigtig fedt på HF, det er, at vi får standpunktskarakterer, som har snakket om op ved tavlen. At vi får karaktermeddelelser, så vi får at vide, hvordan vi ligger sådan fagligt. De skriver ikke konkret, men det står mellem linjerne. Og så kan vi få at vide, hvad vi kan gøre bedre, og hvad vi ligesom gør godt i undervisningen. Og så er der ikke hele tiden det der pres til, at hver tredje måned, eller hvornår det nu er STX'erne for standpunktskarakterer, det er noget, vi skal leve op til. Men vi ligesom bare kan være den, vi er, og hvis man har haft en dårlig måned, så påvirker det ikke ens karakter, fordi lærerne ved ligesom overordnet, hvordan man er som elev, og der er ikke et tal, der sætter level på en, hvordan man er som person. Så man kan faktisk få ro på måske på sin uddannelse? Ja, at man ikke skal have det der stressfaktor med, nu skal jeg hånden op, selvom jeg ikke ved, om det er rigtigt, og man kan blive gjort til grin på klassen. Hvis der skulle være nogen, der spørger, hvorfor skulle jeg vælge at gå på HF på industri? Og så nogen spurgte jer, hvad vil I svare? Jamen, jeg valgte måske Haslev til at starte med en gang, fordi jeg selv kommer fra en lille folkeskole, så derfor ville jeg også gerne gå på et lille gymnasium, fordi jeg godt kan lide det her tætte samvær, som vi har snakket om lige før, med at alle kender alle, og det er hyggeligt, og til gymnasiefesterne, så er der flere tusind mennesker, der har prøvet et lille lokale, men at vi kun er 200-300 mennesker i lokalet, det er hyggeligt, og man kan trække vejret bedre, og så er der, det er bare mere hyggeligt at gå på en lille skole, end en kæmpe skole, fordi så kender alle alle. Jeg valgte ligesom MSG, fordi jeg bor i byen og ligesom har næsten haft relationer her til ved at have haft noget skoleværk heroppe og haft noget brobygning også. Man kan også sige, at du har 5 minutter hjemmefra, så er du i skole. Ja. Så hvorfor bruge flere timer om dagen på det? Hvis der er nogen, som der er ude, som godt kunne tænke sig at høre lidt mere om HF, så kan man altid kontakte os, og man kan altid komme op til et møde. Også her i denne coronatid, så tager vi maske på og sidder sammen og snakker, når vi ikke kender hinanden på den måde, men også gør det med afstand som her. Eller vi tager det virtuelt. Så I er velkommen til at kontakte skolen og høre lidt mere om HF. Og der er ikke kommet flere spørgsmål ind, nej. Så er tiden nok også gået, og det
skal nu, det er simpelthen, I kan gå to veje. I kan enten sige, nu vil vi over i elevrummet og spørge nogle elever, der sidder en gruppe elever derovre, eller spørge en ekspert, der sidder rektor og studievejlederne. Det er de to rum, I kan forestille jer. Så tak for den her gang.